Hej, Lars Rønne her. En lille, simpelt, måske lidt for simpelt projekt, og måske næsten ligegyldigt i forhold til bare at være en klods med nogle huller i. Men ikke desto mindre nemt at bygge, nemt at lave. Og hvis du er sådan en som mig, som altid leder efter sin blyant, så vil jeg sige, at den her den er meget brugbar. Og det her det er mit bud på, hvordan sådan en bliver lavet. Hyggeligt lille projekt at kaste sig ud i. Det tog under en dag at lave, og jeg må sige, at jeg synes, det er fedt, hvordan man kan give sådan en lille klods så meget mere karakter ved at blande forskellige træsorter. Og så er det faktisk en fødselsdagsgave til min lillesøster Ellen, som også har en skør kreativ hjerne som mig. Og nu bliver hendes blyanter i hvert fald ikke væk. Tak fordi du så med. Hvis du gerne vil se mere fra min hånd, så klik på abonner-knappen, stik mig et like, og så ses vi næste gang.